Lama rio, pai. Leva no rio. Geldi, geldi. Seni sen demiyorsun. Det kan også være, at de her i 4. klasse, der har vi et drageværksted, hvor vi har været på et orienteringsløb her i går i Søndermarken, hvor drengene så har været rundt og finde en masse af de materialer, som de skulle bruge til at bygge drage i sin stjerneløb. Og efter de så gjorde det, så kom vi tilbage til skolen og startede på vores dragebyggeri, og det har vi så fuldt i dag, og det er sådan, vi ser i dag med hvordan de ligesom prøver at sætte deres drager op. At eleverne kan få, nu er det sådan en uge, hvor vi skal have lov til at skabe os lidt. Så det der med bare at have materialerne fra start af, det duer ikke. Vi er nødt til at skabe os, vi er nødt til at finde materialerne først. Og når vi så endelig har fået bygget dragerne, så skal vi jo selvfølgelig ud og skabe os helt tosset med at få sat dem op. Og vi har jo også skabt os, når vi har malet de her drager, der har vi malet alle mulige sjove motiver på. Er der nogen været, at man skulle arbejde sammen som et team, som en gruppe? Og at man skulle prøve at lade sig inspirere af hinandens kreativitet. Og lige så lade sig selv rive med i det. Men ellers har der faktisk ikke været nogen syndelige regler. Hvad vil I så gerne? Vi skal ende med på fredag at have stærk list, sådan så vi kan vise forældrene, at vi har nogle for sindssygt gode drager, som står flot op her på Bierslev Allé. Det arbejder rigtig godt. Lad være med at rive, fejl. Lad være med at rive.